I dette AT-forløb har vi arbejdet med sandheder i form af bevisførelse inden for de 3 fakulteter. De 3 fakulteter er humaniora, samfundsvidenskab og naturvidenskab. Vi har fundet frem til sandhederne i hver fakultet ved hjælp af humanistiske, samfundsfaglige og videnskabelige metoder. I forbindelse med det har lærerne udarbejdet en problemformulering, som lyder: hvad er en sandhed, og hvordan argumenterer man for den? I forbindelse med denne problemformulering har vi udarbejdet 4 problemstillinger. Inden for faget dansk har vi udarbejdet problemstillingen: hvordan argumenterer man for en sandhed i dansk? Inden for faget samfundsfag har vi udarbejdet problemstillingen: hvordan kan man finde frem til sandheden i en samfundsfaglig tekst? Og inden for faget matematik har vi udarbejdet problemstillingen: hvad er sandheden inden for matematik? Og så har vi valgt at udarbejde en tværfaglig problemstilling inden for fagene dansk og samfundsfag, som lyder: hvilke argumenter anvendes i artiklen psykisk syge skal ikke kun symptombehandles i forhold til de 2 fakulteters måde at bevise en sandhed på? I forbindelse med samfundsfag har vi arbejdet med de forskellige teorier og metoder inden for det samfundsfaglige fakultet. Der findes 3 typer af samfundsfaglige tekster: den videnskabelige, den politiske og den journalistiske, hvoraf de fleste samfundsfaglige tekster indeholder 4 elementer: problemstilling, argumentation, dokumentation og konklusion. Problemstilling i den samfundsfaglige tekst kan enten være eksplicit, formuleret som et spørgsmål, eller implicit, hvor vi selv skal prøve at identificere den. Problematiseringen i teksten lykkes bedst, når teksterne er uenige, eller har forskellige tilgange til den konkrete sag, teksten beskæftiger sig med. Man kan blive bedt om at sammenligne de forskellige samfundsfaglige tekster, altså hvordan teksternes synspunkter bliver vejet op mod hinanden. Nogle tekster er bedre end andre, alt efter hvad teksten skal bruges til. De forskellige tekster har brug for hinanden og opfylder hver deres funktion. Det gør, at det samlede resultat af de opgaver og besvarelser, vi laver, både bliver spændende og fagligt vidende. I forbindelse med det og den baggrundsviden, vi så har opnået, der har vi brugt det til at analysere forskellige samfundsfaglige tekster og artikler. Vi har så valgt afsløringen Pentagon direkte impliceret i tortur i Irak, hvor vi har anvendt de forskellige samfundsfaglige metoder til at analysere teksten. I artiklen Pentagon direkte impliceret i tortur i Irak har vi fundet ud af, at den er den journalistiske teksttype, på grund af den meget præget af interviews og sammenligninger og forskellige beretninger af folk. Og det ses så tydeligt i et citat her. De arbejdede hånd i hånd, siger general Muqtada al-Samari, der arbejder sammen med Steele og Kaufman i det år, hvor kommandogrupperne blev dannet. Og det her citat, der afspejler så tydeligt, hvordan interviews og de her sammenligninger og beretninger for forskellige folk, der hele tiden vejer op mod hinanden, og kan være med til at styrke argumentationen og dokumentationen i teksten. Samtidig med, at den er journalistisk, viser den dog også tegn på at være en videnskabelig teksttype. Det gør den på grund af, at der er en række ekspertudsagn, og det kan blandt andet ses i det her citat. Noah Weisborg, juraprofessor ved Floridas Internationale Universitet, de bistod med at formulere statuetterne til den internationale straffedomstol ICC i Haag, og som har fungeret som så ved ICC siger, at amerikanske soldater i teorien kan retsforfølges ved ICC, men USA anerkender ikke domstolen. Og det her citat, der afspejler så, på trods af den meget journalistiske skrivestil, at der stadigvæk er lidt videnskabeligt på grund af de her ekspertudsagn. Og problematikken i artiklen er vist eksplicit, og problematikken det er så et spørgsmål om, hvorvidt USA's hær var impliceret i de her omfattende menneskerettighedsovergreb eller ej. Og argumentationen i teksten bliver understøttet af en masse forskellige holdninger og argumenter, hvorved at de hele tiden var op mod hinanden og gør selve dokumentationen stærkere. Og dokumentationen i teksten ses tydeligt i de mange eksperter, tal og lignende, der bliver fremstillet. Disse oplysninger leverer nye beviser og problematiske forhold mellem den amerikanske regering og det irakiske indrigsministerium, som omfatter brugen af hemmelige fængsler. Og det citat, det er så fra Erik Evers, der er mellemøstundersøger på Human Rights Watch. Konklusionen den ses afspejlet til sidst i teksten, hvor der bliver samlet op på selve emnet, hvor de udtaler sig om, at selve de her menneskerettighedsovergreb, de skal stoppe, og det skal stoppe med at det der med korrupt med, at USA's hær
muligvis har været impliceret i det. Argumentationen i teksten er baseret på eksempler og er relateret til samfundsfaglig teori. Og det vises tydeligt i citatet. Denne seneste dokumentation af menneskerettighedskrænkelser viser, at tortur gennemstyrer den amerikanske udenrigspolitik. Og den her, det her citat det viser tydeligt, hvordan problematikken blev understøttet af personlige beretninger, teorier og undersøgelser, som der så er med til at gøre argumentationen stærk. Så dokumentationen i teksten er stærk, og den er stærk, der er en masse holdninger, der kan vejes op mod hinanden. Der er også undersøgelser og statistikker, og en masse forskellige videnskabsfolk og ekspertudsagn, der kan understøtte det. I 1300-tallet blev det kirkelige system sat under pres på mange måder. Resultatet af det var, at man genoptog den græske og den latinske litteratur. Og i form af det, der opstod selve begrebet humanisme så. Og i daglig tale vil man kunne sige, at humaniora det er et fag, hvor det centrale emne er mennesket og dets frembringelser. I faget dansk bruges humaniora som en ud af 3 fakulteter. Som udgangspunkt er det svært at skelne mellem teori og metoder inden for humaniora. Teoriens udgangspunkt er, at menneskelige handlinger kan forklares ved at forstå meningen bag disse handlinger. Det vil altså sige, at man skal have en forforståelse for et bestemt emne eller problematik, kan man ikke forstå handlingen bag disse. Man kan gøre brug af den hermeneutiske spiral, og i det her tilfælde, så må man så ikke tro, at det er teori, at det er en metode. Og den her hermeneutiske spiral tager så udgangspunkt i, at man først har en forforståelse, så kan man tolke, og derefter opstår der er mere forforståelse, og man kan derfor tolke igen. Og det kan så blive ved og ved i lang tid, indtil at man har opnået nok forståelse for det. Og inden for humaniora, der snakker man om flere forskellige metoder. Og der findes den nykritiske metode, hvor man ser på tekstens helhed, den biografiske metode, hvor teksten forfatter er i centrum, den socialhistoriske metode, hvor man sætter teksten i relation til samtiden, den psykoanalytiske metode, hvor udgangspunktet er i Freud og hans teorier, så er der den læseorienterede, hvor mødet mellem tekst og læser finder sted, og der er den strukturalistiske, hvor der er fokus på sprog, systemer og modsætninger, og berettermodeller, aktantmodellen osv. Så er der det postmoderne, hvor den ligger afstand til de moderne metoder, som er nykritiske og socialhistoriske. Så er der argumentationsanalyse, hvor afsenderen søger at overbevise modtageren om sin sag, og hvor man ofte gør brug af de 3 appelformer, patos, logos og ethos, og de 6 elementer, som er påstand, belæg, hjemmel, rygdækning, styrkemarkør og gendrivelse. Og det er så den metode, som vi har brugt i form af de her artikler, vi har læst. I artiklen "Pas på, disse dyr er farlige" er påstanden i teksten, at vi bliver invaderet af vores land, bliver invaderet af fremmede arter, og det truer den biologiske balance. Men i det tilfælde, så kan vores belæg være 2 ting. Det kan enten være, at arterne de formerer sig, og de ikke har nogen naturlige fjender. Derved kan de udkonkurrere andre arter, og det kan så ødelægge den biologiske balance. Men den kan også godt være, at der bliver varmere, eller der er varmere i Danmark, end der hvor arterne kommer fra, og det gør sådan, at de tager derhen. Sådan at hjemlen, den kan være dem begge to også, fordi de kan blive byttet rundt. Artiklen er meget præget af patersebleven, og det er fordi de bruger ord som fremmede, farlige, truer, rasere, dræbe og vrede osv. Og det gør de simpelthen for at skabe en frygt i os, og gøre os vrede, fordi de farlige dyr, der kommer til vores land. Men de prøver også at inddrage logosebleven, hvor de bruger en ekspert til at understrege vores frygt for invasion af disse dyr. Og det fungerer ikke så godt for dem, fordi de bruger de ord, som de gør, som leder os frem til patersebleven. Styrkemarkøren i teksten, det er, at de bruger de fleste hele tiden, for at understrege, hvad deres pointe er. Og gendrivelsen i artiklen, det er, at de siger, hvor er visse nok er nuttede som vaskebjørne, men altså slet ikke ufarlige. Hvor de ligesom siger, at vaskebjørne de er nuttede, og dem der invaderer vores land er meget nuttede og søde og sådan noget. Men så understreger de simpelthen, men de er slet ikke ufarlige, for simpelthen ikke at ødelægge deres argument for, at det er farlige de dyr, der kommer til vores land, og ikke bare nuttede. Bolleren træt af forkølelsesår er en reklame formidlet Vectavir. Påstanden i reklamen er, at Vectavir kan behandle forkølelsesår, og belægget er, at Vectavir virker, da man i dag ved, at behandlingen skal indeholde stoffer, der hindrer virus i at sprede sig.
Hjemlen den er, at forkølelsessår det skyldes virus. I teksten forsøger man mest at præge med Lukas-appellen, fordi der er mange videnskabelige forklaringer på forkølelsessår. Men teksten ender alligevel i at være præget af Patos-appellen, fordi at de spiller meget på følelserne, og hvor træls det er forkølelsessår. Styrkemarkører i teksten er ord som sikkert, der er med til at styrke deres argumentationer. Rygdækningen fremstår ikke direkte i teksten, men man må formode, at det er skrevet af en ekspert inden for det område, fordi det er en reklame fra producenten selv. Når man snakker om sandheden inden for matematik, bruger man induktion og deduktion for at bevise sandheden. Et induktionsbevis er et bevis, man er nødt til at gentage utallige gange, før at man kan påvise det ordentligt. Her beviser vi sætningen vinkel, som i en endkant er n minus 2 gange 180 grader. Det gør vi i forskellige figurer, altså fra en trekant til en syvkant, for at være sikre på, at sætningen den er påvist ordentligt. Nu går vi over til deduktion, og i deduktion er der 5 beviser. Og for at finde ud af, hvad deduktion er, så tager man og beviser ting trin for trin. Og vi vil starte med at tage det direkte bevis. Og i det direkte bevis, der tager vi sætning 17. Og det går ud på, at hvis vi tager et reb og lægger det hen over kvaser på en kugle, og vi gør rebet 6 meter længere, vil vi kunne løfte 1 meter fra jordens overflade. Det er bare en grund om ekvator. Vi starter så med at finde cirklernes omkreds, og det kalder vi lille q og store q. Og det gør vi ved hjælp af formlen q er lige med 2 gange pi gange radius. Og vi har nu omkredsen af de 2 cirkler, så vi kan nu finde radius, og det gør vi ved hjælp af r er lige med q divideret med 2 gange pi. Og nu har vi så fundet radius på de 2 cirkler, så vi kan nu ved at minus dem med hinanden, så kan vi finde forskellen på dem, og derved kan vi bevise, at beviset er sandt. Og så det er r, eller radius minus radius, er lige med q divideret med 2 pi minus q divideret med 2 pi, er lige med store q minus lille q divideret med 2 pi, er lige med 6 meter divideret med 2 pi, hvilket vil sige, at svaret er, at det giver cirka 1 meter. Og nu har vi bevist, at beviset er sandt. Det næste deduktionsbevis er det indirekte bevis, og der antager man, at sætningen er falsk, og der vil så komme en modstrid, der gør, at vi ved, at sætningen er sand. Altså hvis en mulighed fører til en modstrid, er der altså kun en mulighed tilbage. Det næste bevis er det modsatte bevis, og den hedder, hvis A, så B, hvis ikke A, så B. Og det vil sige, hvis A er sand, så må B også være sand, og hvis A er falsk, så må B også være falsk. Det næste bevis er opdeling i tilfælde, og det kan være nødvendigt at dele et bevis op i en række tilfælde. Man skal kunne bevise alle tilfælde, ellers så falder metoden til jorden. Så rækken er nødt til at være overskuelig. Ellers så det sidste deduktionsbevis er modeksemplets magt. Mange matematiske hypoteser er formen for et hvert element i en uendelig mængde gælder et bestemt egenskab. Men kan man finde bare et eksempel på, at det der er falsk, har man modbevist sætningen, og den vil falde til jorden. I vores tværfaglige har vi valgt at tage en artikel, hvor de dvæler over problematikken om, hvorvidt psykisk syge stadig skal symptombehandles med medicin eller ej. Den videnskabelige metode argumenterer for, at man stadig skal bruge medicinbehandlingen, da det er den eneste måde at behandle psykisk syge på, mens den humanistiske metode og tankegang mere dvæler over, at man skal stoppe behandlingen med medicin fuldstændig og bruge nogle helt andre metoder, da de mener, at det ikke skaber flere raske, men tværtimod skaber flere syge i samfundet. Når man snakker om sandheden inden for de forskellige fag, kan man snakke om de 3 fakulteter. Det første fakultet er humaniora, som i høj grad lægger vægt på menneskets bevidsthed, tanker og også adfærd. Det andet fakultet er det videnskabelige, som i stor grad lægger vægt på bevisførelse i form af statistikker og sammenligninger og kvantitative data. Det tredje og sidste fakultet er det samfundsfaglige, som er en blanding af de 2. Det samfundsfaglige lægger stor vægt på det tolkende, men på samme tid også på det faktuelle og de kvantitative data.